Og det har vi her, det er Per Henriksen, der sparker ud den danske målmand og lægger mærke til Idrætsparken, hvor mange mennesker, der sidder tæt på spillepladsen. Ingen reklamer dengang. Puskas har et skud her. Og vi skal da også lige se et par andre store danske navne fra dengang. Når nu Per Henriksen har sparket læderkuglen ud, for det var jo en læderkugle, der blev tungere og tungere efterhånden, som kampen skred frem. Så er der frispark til Danmark, og det er AGF's Jørgen Olesen, der tager det frispark. Jeg tror, det er Jens Peter Hansen. Jeg er ikke helt sikker, men det er i hvert fald Knud Lundberg. Og så har vi vores venstre fløj, Poul Petersen, der følger op der.